fanden laver du din tumpe, mand? Pap, det skal over en papcontainer. Hvad fanden tror du, vi har en papcontainer til, mand? Det er lidt småt brandbart. Halvandet meter, mand. Det må du skulle være, mand. Hvad tror du, den der cirkel der penge betyder? Vi skal da fordi, vi skal genbruge. Hvad tror du, det hele taget, vi har en genbrugsplads til, var, mand? Kan du se at få dig over en pap med det der, mand? Det er gummi, du. Småt brandbart. Hey, du, skal jeg ikke lige give dig en hånd? Hov, hov, du. Den går sgu ikke, den der, du. Sko og strømper, du. De skal i tøjkontainer.